de ryttere, som er kommet i mål. Og sige endnu en gang, at hvis man kvalificerer sig på sin tid, så kan man afhente sin medalje over til højre og scenen. Så forfalder det ikke, før vi er klar med det næste ringoverrækkelse. Det bliver her mellem kl. 13, der er ringoverrækkelse. Men imens er der altså gang i aktiviteten lige nu mest over omkring mål. Så er et overhold nu i folk, der sendt sig afsted. Der er ikke flere, der bliver sendt afsted lige i øjeblikket. Men til gengæld kommer de altså alle de mange, som er sendt afsted og er ude på ruten nu, de kommer ind på en stribe i mål, og det er altså veldig spændende at få afgjort de her forskellige aldersklasser, som vi har ude på ruten i øjeblikket. Tiderne kan løbende følges op på storskærmen, og så kan man altså også selvfølgelig søge over mod mål og se, når de kommer i mål. Og også der alene ved at kigge på nummerne få en indikation over, hvem der har overhældet en masse ryttere. Men husk også at være opmærksom, når I går over specielt omkring mål. De kommer altså stærkt. Pas på, når I krydser vejen, hvis det er nødvendigt. Og pas på, at I ikke kommer til at efterlade dyr eller børn, der måske kommer til at løbe ud på vejen. Pas på, de kommer altså meget stærkt, hvor det går nedad. Og umiddelbart efter mål, så kommer de jo ned og får en medalje, så bevis på, at de har gennemført de 25,5 km. De bedste skal vi have på podiet, og så skal de, der har kvalificeret sig, og blandt de 25% bedste i deres aldersklasse og kvalificeret sig videre til Ljubljana, de får altså en medalje som bevis på det også. Så kan vi allerede nu som serviceoplysning, ikke mindst til rytterne, som holder sig klar, sige, at Ringoverrækkelsen bliver først omkring kl. 13.30, så vi har altså stadig masser af ryttere ude, og der går